simpel modellering. Jeg starter med at tage en væg heroppe i mit homebånd og vælger en generic 400 væg. Jeg vil gerne connecte den til level 2, og jeg trækker et rectangle ud som min væg til at begynde med. Escape 2 gange, og jeg er fri. Jeg markerer en væg for at indikere længdemålet for at flytte, hvor langt jeg skal flytte den her væg. Tager yderpunkterne ved at klikke i dem her, markerer væggen og siger, at afstanden skal være. Markerer målet og siger, at den skal være 12 meter. Så tager jeg den vandrette væg her og flytter den ind til, først ud til yderpunkterne, og så markerer, at der skal være 8 meter der. Det er mine ydervægge. Vi kan prøve at kigge på dem i 3D og se, hvad der er sket foreløbig. De ser sådan her ud. Tilbage til level 1. Jeg vil gerne tegne fundamenter nede under. Der vælger jeg igen op i home-tappen en wall, og i type selector går jeg den her gang hen og vælger et foundation, et fundament. De tegner sig opfra og nedad. Jeg tager et 390 concrete og indstiller det i dybden til, i stedet for at være 4 meter i dybden, så skal det bare være 1050. Jeg trækker igen et rectangle ud og får nu en advarsel hernede om, at de ikke er synlige, og det er fordi min view range ikke er indstillet korrekt. Jeg siger lige escape 2 gange, eller korrekt, eller ikke indstillet til at se så langt i dybden. Vælger view rangen her og indstiller nu til at kigge under jorden, altså minus 500 i bunden, og dybden skal også indstilles til minus 500. OK til det, så bliver mine fundamenter synlige. Nu bruger jeg et værktøj for at få fundamenterne skubbet på plads, der hedder Align. Det findes i Modify-tappen. I Modify-panelet ligger Align. Til den her bagmur rykker jeg den her bagmur op og låser den, således at den vil følge senere, hvis jeg flytter rundt på ydervæggen. Til den her ydervæg, den her, der, det her, og låser hver gang. Sådan så er mine fundamenter skubbet på plads indenunder. Vi kan prøve at kigge på det i 3D-view, hvordan det ser ud. Det ser foreløbig fornuftigt ud. Højden på min ydervæg, den er jo bundet til level 2, og jeg går lige ind og kigger på, hvad mit level 2 er. Jeg tager en tilfældig elevation, og kan se, at højden her i level er sat til 3200. Det kan jeg lige klikke ind i dimensionen i målet, og rette det til 2500 for eksempel. Taste Enter, og så passer højden på min mur, alt afhængig af, hvor højt den skal være. Tilbage til level 1, og siger, nu vil jeg godt have tegnet et gulv ind i det, et terrændæk, og jeg tager et floor, og læg mærke til, at jeg indgår i en sketch mode her, hvor jeg kan 2D skitsere 3D objekter. Jeg trækker et rectangle ud som før. Gør det ikke særlig præcist, fordi jeg bruger align-toolet til senere at sige til væggen her, skal mit dæk gå ud til, og låser det. Så følger det også senere rettelser af længder og dimensioner. Låser her, flytter ned til og låser, flytter ned til og låser, og siger OK til min skitse. Nu er den fint låst til, og mit terrændæk er gået. Det her, det svarer jeg nej til. Ud i 3D og se, hvordan det ser ud. Vi kan se, at der nu er kommet en bund i. Mit dæk kan vi se, at Generic 4 er almindeligt generisk standarddæk på 300 mm. Jeg kan vælge i min type selector at tage et andet, for eksempel, der har noget polystyren i sig. Det ser således ud. Tilbage til mit level 1, der vil jeg gerne lægge et tag på mit hus, og der går jeg nu hen og tager et roof, og så foreslår den mig, i stedet for at lægge den i bunden nede i level 1, så vil den gerne flytte op i level 2, og det vil jeg egentlig gerne have. Så det siger jeg tak for. Jeg er nu inde i en sketch mode igen, og der kan jeg vælge værktøjet her, Pick Walls, så binder jeg mit tag til mine underliggende vægge, og det vil jeg gerne have. Og jeg vil gerne have et udhæng, overhang heroppe, det taster jeg 500 ind til, og læg mærke til, at Define Slope er markeret. Det er de tagsider, der skal have hældning. Det er altså den her side skal have hældning, den får i øjeblikket en hældning på 30 grader, kan vi se, og den her side. Da jeg gerne vil have et sadeltag, skal der ikke være hældning i gavlene, så derfor klikker jeg Define Slope af, og justerer samtidig udhænget til 300. Det skal gå hertil og hertil. Så er jeg tilfreds med min skitse og kan klikke OK til det. Lad os gå ud og se i 3D, hvordan det ser ud. Således ser huset ud med 30 graders taghældning. Hvis jeg skulle være interesseret i en anden taghældning, så kan jeg lige så længe taget er markeret, eller skal jeg markere det igen, gå hen og rette slopen her til for eksempel, lad os bare sige 25 grader. Enter, og så retter taghældningen så ned til 35 grader. Min gavle her skal gerne låses til, så der markerer jeg lige gavlen, eller ikke låses til, de skal gerne lukkes, hedder det. De skal attaches til taget i den side, sådan der, og herom markerer jeg den gavl, der skal lukke op, og siger, sæt dig fast til taget her. Værsgo. Så sidder det fast. Tilbage til level 1, der kan jeg sætte nogle vinduer i. Jeg sætter bare 3 vinduer i den her række herover, og jeg kan sætte en dør i. Jeg kan i type selectoren vælge mellem en udvendig exterior eller en indvendig interior. Jeg tager den udvendige her, og siger, der skal en dør i der. Og måske en over i gavlen her også.
Jeg fik sat en masse door tags samtidig med, og Windows tags også. Der kan jeg benytte en lille trick. Jeg markerer alt, hvad der findes her i tegningen, og så går jeg op i filteret og siger, at nu skal jeg ikke have markeret mine door og floors og walls og windows. Dem vil jeg gerne beholde. Alle de andre er nu markeret. Når jeg siger OK til det, og jeg kan taste delete, og så er jeg af med dem på en gang. En indvendig væg, lad os tegne det. Jeg går tilbage til wall-tabben, og i type-selektoren går jeg ned nu og tager en interior wall i stedet for. Jeg skal lige blafre mig ned til den. Der er en der, en interior 100 mm lightweight concrete, og der kan jeg tegne en væg herfra og hertil. Og vi kan tegne escape en gang, og så kan jeg klikke der og klikke her. Så får jeg tegnet nogle vægge i mit hus. Før, som sagt, så når jeg markerer væggen, så har jeg jo et hovedmål her, der hedder 12 meter. Jeg kunne gå hen og sætte det til 13 meter for eksempel, og gøre mit hus lidt større. Det smarte ved, at tingene var låst før, det var jo netop, at nu følger både terrændækket, taget og fundamentet med. Jeg håber i hvert fald, at taget følger med. Det må vi lige se på senere. Vi kan gå ud og se det allerede nu i 3D, og se, det ser sandelig fornuftigt ud stadigvæk jo. For at kunne se, hvordan mit terrændæk og fundament ligger, så har jeg brug for at tegne nogle snit. Så der tegner jeg lige i View-tabben, går jeg hen og tager det kommando, der hedder Section, og der tegner jeg et snit her, der ligger her. Vi kan se dybden af snittet. Hvis jeg var interesseret, det skulle være lidt tyndere, så kunne jeg eventuelt rykke det her ind til, så ser jeg ikke så meget af det, men lad os bare få den fulde dybde med i første omgang. Og View-tabben, jeg laver et section, der går den anden vej også. Her ligger det. I det øjeblik, jeg tegner de views her, så optræder de som section over i min projektbrowser, og ved at klikke på plus, kan jeg nu se, der er oprettet section 1 og section 2. Ved at dobbeltklikke på section 1, kommer jeg ind i det, og kan se, hvordan mit snit ser ud. Ja, hvis jeg zoomer tæt hen på, så kan jeg se, at bagmuren ligger tæt på bagmuren, mit terrændæk ligger op til. Hvis jeg går hen og ser på section 2, kan jeg lige kontrollere, at det ligger korrekt stadigvæk. 3D ser min tegning sådan her ud. Jeg kan gå tilbage til min plan for eksempel, level 1 her, og sige, at den her væg, når jeg klikker på den og markerer den, så kommer der nogle mål til syne, og jeg kan sige, at den skal ikke sidde i 35-50 siden, den skal sidde i 37 for eksempel. Trykker Enter, så retter væggen sig ind, og tilsvarende på den anden led markerer den her, og siger, at den skal sidde i 5 meters afstand. Rammer jeg sikkert et vindue, så det er nok ikke klogt. Det får jeg ovenikøbet en advarsel om, så jeg skynder mig lige at sætte den til 4500 i stedet for, så passer det bedre. Mine vinduer retter jeg til på samme måde i virkeligheden. Ved at markere et vindue, så kommer der nogle mål til syne, og der kan jeg sige, at afstanden skal sidde 800 fra gavlen, og afstanden imellem vinduerne skal være 1300 i stedet for 1200. Det kan jeg ikke ret her, fordi så flytter jeg blot på det samme vindue, så jeg er nødt til at markere det her vindue og flytte på det, indtil afstanden bliver 1300. Således gør jeg det. Den her kant til væggen, kan jeg sige, den er en lille smule lav, og jeg kan finde målet hernede og se, at det skal ikke sidde 24 fra væggen, det skal sidde 500 fra for eksempel. Så sidder det pænt igen. Det er, hvordan man hurtigt kan modellere og sætte nogle rette sine mål ind. Når man nu skal have rigtige mål på, så skal vi hen i Annotate, men det kommer vi til at se på en anden video. Her kan man sætte mål og tegne yderligere på. Til slut kan vi lige se det hele, hvordan det ser ud i 3D. Og jeg har her huset i en visning, der hedder Hidden Line. Vi kan for eksempel gå hen og sige, at vi gerne vil se den med Shading with Edges. Så ser huset sådan her ud. Jeg kan gå herned og vælge her og sige Shadows On, så får jeg kastet nogle skygger på. Hvis jeg nu bruger mine solbriller her, så kan jeg gå ind og sige, når jeg først har markeret mit tagelement for eksempel, så kan jeg ned og bruge mine solbriller og sige Hide Element. Så forsvinder det. Og så ser mit hus således ud. Hvis jeg går ned og klikker på solbrillerne igen, kan jeg sige Reset Temporary, eller kan jeg få det tilbage igen. Der findes også shortkey kommandoer. Hvis man markerer det og taster HH, så forsvinder taget, og når man taster bare HR, så kommer det til syne igen. Det var lidt modellering og lidt om, hvordan man ser huset.